Så har jeg min off-piste ski, som de dage, hvor der er god sne, enten på lifter eller til nød at gå lidt, men primært er det liftbaseret og små kortere ture, jeg bruger dem på. Der har jeg dem her på 112 på midten, og så har jeg nogle, der er lidt bredere endnu. De er så monteret med inserts, sådan nogle gevind, så jeg kan skrue bindingerne og flytte dem relativt nemt. Og der er så også sat inserts, så jeg kan sætte alpinhælen på, hvis jeg har lyst til det. På de her, der skal jeg primært bruge dem med lifter. Jeg skal ikke bruge dem sådan til at gå voldsomt meget med. Og der har jeg så der sidder sådan en lille plade hernede under, så deres powder plate, der gør, at der ikke samler sig så meget sne mellem binding og ski. Og det gør altså, at man kan have en super clean, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan løfte den her, virkelig clean her, hvor der ikke kommer noget, der sådan kan holde på sneen. Der er ikke nogen skruer, der er ikke noget is, eller der kan is til og sådan sætte sig fast. Så det fungerer super godt til off-piste, og jeg ser de der dage, hvor sneen sådan hænger fast mellem binding og ski og sådan noget. Der er det her altså virkelig velfungerende. Ulempen ved det er så, at man mister, når man skal gå, mister funktionen med at kunne stå helt fladt. Fordi man kan ikke sætte den i åben position. Så skal den have den der lille løfter, så hælen lige kommer fri af, så den ikke klikker ned i, når den der løftet op. Det vil sige, at den har lidt hæleløft, uanset om man vil bruge det eller ej. Og det kan være lidt irriterende, hvis man går sådan flade stykker, men som regel går man jo opad, når man har skin på, og så gør det ikke så meget. Og man har den der, og man har også den almindelige høje hæleløft, men man har ikke den ekstra høje på den her. Super velfungerende setup til off-piste og dybere sne og sådan noget. Og sådan set vil jeg også sige til masser af sådan pisteskiløb og sådan noget, hvor man nu ikke har brug for gåfunktioner og sådan noget, der vil den der powder plate altså også kunne fungere rigtig fint. Fordi det er jo bare en step-in binding, man har alligevel. Så den vil bestemt være et godt bud til en løsning, til at gøre det så simpelt som muligt, så enkelt som muligt, og så lidt ting, der ligesom kan sætte sig fast og give irritationer, eller skal huske at smøre med silikone og sådan noget. Så den har jeg også fangrem på, og der kunne jeg i princippet også godt have skistopperne på. Men nu er valget på fangremmene, og så er der de 2 fjeder i, som helt almindelig setup, og det fungerer til langt det meste perfekt til mig, og i hvert fald sådan til off-pisten og sådan noget. Der vil jeg gerne have det lidt aktivt, men jeg vil ikke have det helt så aktivt som på min pisteski. Så det var lidt om min Telemark setup.